Men jeg sådan kort måske snakke lidt om den teknologiske udvikling. Altså, det der har været anvendt i mange år, er jo det, vi kalder radiofrekvensablation. Altså, hvor man med radiofrekvensenergi fra kateter laver en, det vi også kalder varmebehandling. Man varmer vævet op, og det giver så en skade i vævet, og det gør så, at man ødelægger cellerne, så de kan overleve elektriske impulser. Det er og, det, man mange gange kalder for brænding. Ikke? Ja, brændingen lyder lidt voldsomt måske. Ja. Varmebehandling, ja. Og radiofrekvens, siger du, det, hvad er det for noget? Er det sådan lidt ligesom mikrobølger? Ja, kan man godt sige. Sådan lidt og så mikrobølgeovnens princip. Ja, og så varmer det så vævet op til en bestemt temperatur, hvor cellen så går til grunde. Og der har jo så været en udvikling, og man kan sige, det er gået ligesom i to retninger inden for de sidste 25 år, hvor længere tid faktisk, men hvor kateterne er blevet mere og mere effektive. Og hvis man lige kort skal sige, hvad er det, der har ligesom givet nogle forbedringer hen ad vejen, det er, på et tidspunkt begyndte man at køle. Det er lidt ligesom, når man, hvis man bor i jern, og så skal man helst også køle det lidt, så det ikke varmer for meget op. Så man kan styre bedre, at man får den rigtige læsion, hvis man også køler kateter. Det vil sige, at der kommer simpelthen vand ud af katheterspidsen, mens man varmer vævet op. Sådan, at der kommer mere energi ned i vævet, men uden at katheterspidsen bliver så varm, at den ligesom forkuller blodet omkring. Eller sådan det noget, ikke? Var nemlig det, der var problemet. Det var, at der kom sådan noget forkullet vævet i spidsen, og det var ikke så godt. Så man undgår det, og man får også en dybere læsion, kan man sige. Det næste, det var, så, fordi når man står med et kateter i et hjerte, der bevæger sig, og patienterne også trækker vejret osv., så skal man, altså det, der er det vigtige her, det er, at man har god kontakt. Og hvordan kan man se det? Det kan man se på forskellige måder, men man udviklede så faktisk en tryksensor ude i spidsen, så man hele tiden havde en feedback på, hvor mange gram man stod og trykkede med. Også at man faktisk ikke trykkede for meget, men heller ikke for lidt. Og den udvikling har jo fortsat. Nu var det sådan, at i tidligere, når man afgav det, så snakker vi om, hvor meget energi afgiver man, det afgiver man i watt. Og jeg ved ikke, da du startede, hvor mange watt, altså i nullerne, det var jo 20-25 eller sådan noget. Ja, men der brugte vi jo kateter, der ikke kunne køle. Altså noget mere. Der skulle vi faktisk give betydeligt højere watt. Vi gav jo typisk 40-50 watt. Men da det så kølede, så gik vi ned til at bruge 20-30 watt. Ja. Og der kan man sige, at udviklingen har jo været ligesom, at man har skruet mere og mere op. Ja. Og selvfølgelig undersøgt med studier, om det var sikkert og så videre. Og det sidste nye, der er kommet ind for de senere år, er jo så det, vi kalder sådan, altså high power, men high power short duration, altså mange watt, kort tid. Og det har man jo så undersøgt og faktisk vist, at det er også sikkert at gøre det. Det betyder, at man jo kan forkorte proceduretiden og ablationen ved at få en hurtigere effektiv læsion. Det har så gjort, at man har måttet ændre nogle ting i forhold til, at det så er styret af temperaturstigninger, men det er de ting, der har været på det katetermæssige. Så har man udviklet også sideløbende jo sådan mapping-teknologier, det vil sige, når man laver det med typisk med radiofrekvens, altså med radiofrekvensablation, så laver man en skal over hjertet, som hele tiden kan se, hvor ens kateter er. Ja, problemet er jo, at man arbejder inde i hjertet, hvor der er blod. Ja. Og det vil sige, at man kan ikke bruge sådan en kikkerteknologi, som man ellers kan gøre, hvis man skal fjerne en galdeblære eller noget, hvor man kan sætte sådan nogle kikkerter ind i maven, og så kan man simpelthen se, hvor man skal operere hen. Det kan vi ikke bruge den teknologi, fordi det er blodet, det kan vi ikke se igen. Nej. Så man er nødt til at snyde lidt der, og har så udviklet de her måder, man kan lave en model, live af det hjertekammer, du arbejder i med instrumenterne, så man kan se faktisk meget præcist, hvor man arbejder henne, uden i virkeligheden at kunne se. Ja, det er sådan lidt ligesom GPS-system. Man kan se, hvor man er. Og det har man jo så også udviklet, så man kan sige, det der har været sådan standardbehandling de sidste
par år inden for den, hvis man bruger retifientsablation, det er så, at man skal lave punktvise behandlinger, og de punkter skal ligesom danne en masse punkter, danner ligesom en perlekæde, masse punkter, der danner en ring. Og det vigtige er selvfølgelig, at hver enkelt punkt har en kvalitet, så at man ved, at det giver en givende skade, og punkterne er tætte. Og det kan man faktisk også måle, at de er tætte nok. Og når vi siger tætte, så er det sådan noget maks 6 mm fra det ene til det andet. Det har gjort faktisk, at vi jo har kunne vise, eller studiet har vist, at effektiviteten, hvis man overholder det, så er den faktisk steget de sidste mange år, eller de sidste 5-6 år.